Hej sammen, velkommen til den her video, hvor jeg forklarer lidt, hvad der skal ske i den næste uge. Fordi hold op med at bande. Det er fordi, vi skal i Lalandia, mig og min familie, på fredag. I dag er det tirsdag. Så lidt over 5 dage, så tager vi til Lalandia. Hvis I vil gerne vil se en vlog, hvor jeg tager ned, filmer hytten, og ja, I ved, hvor vi bor, hvordan vi bor i Lalandia. Og se på køreturen, selvom der ikke sker meget, så smid lige et like, og skriv gerne, hvis I se det. Ja. Når jeg rammer 30 subs, så spiser jeg en chili. Det bliver ikke verdens stærkeste. Jeg spiser også noget, der er surt sammen, og noget, der er saltet. Så noget rigtig klamt. Skriv, hvad jeg skal spise nede i kommentarfeltet. Og skriv ja til Lalandia. Og så skal I skrive sådan mellemrum. Eller sådan en spændestreg også. Så skriv klamt at spise. Og så skal I så skrive, hvad der er klamt at spise, som jeg skal spise, når jeg rammer 30 subscribers. Så gør det. Jeg venter. Ej, kom nu. Nu hvor jeg også lige er dernede, så kan I lige trykke like. Kom nu. Og lige tryk på den røde abonner-knap. Kom nu. Jeg gør det. Jeg kan se, at du venter. Vi giver lige noget tid, for at I nu lige kan nå det. I har 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Noget i det. Skriv, hvis I noget i det. Jeg ved godt, at der er mange ting, jeg skal skrive. Skriv noget klart, jeg skal spise. Om jeg skal tage det land, jeg har blokket det. Og om jeg skal spise. Ja. Og vi skal også lige skrive min noget i det. Ja. Please. Skal jeg blokke? Ja eller nej? Skal stemme. Kom nu. Altså, skriv. Jeg venter. Godt. Jeg tror, det blev et ja. Nu må vi se. Vi ses i min måske Lalandia video. Hej. Det er nok, hvis der kun er en, der kommenterer på videoen, så det er nok bare der er en eller anden, der kommenterer. Please. Jeg vil gerne filme den video. Hej.